Let's go, ja. Ligesom vi snakker før. Ligesom vi snakker før, yes. Og inde på det, så ser vi nu. God posture. God posture, ja. Ja, søndag. Ja, nice, ja. God base. Igen. Kom, op, op, op. Sådan, ja. Sådan, nice. Så sweeper vi nu. Ligesom før. Ligesom vi træner. Du har fået pointene. Placer. På den venstre hook ind. Ja, der. Læg pres på benet. Udmærket, ja. Kom. Udmærket. Pres ham ned. Tak for godt. Det er godt arbejde. Du bliver nervøs, eller ikke ved, hvad du skal gøre, så skal du ikke hoppe. Sådan. Hvad skal du blive ved med at arbejde? Kom igen, få din guard. Der, ja. Go, go, go. Go, ja. Go. En under. Kom op, Jassen, ja. Placer sådan der. Placer, kom så, Jassen. Hold position, hold position. Pas på ryggen, pas på hukset, pas på hukset. Rul ind, mor. Kom, rulle, rulle, rulle. Du har fået et masis. Rulle, rulle, rulle. Ikke lade på hukset. Der, ja. Glemmerne. Sådan der, Jassen. Hold den, hold den, hold den, hold den. Stærk, ja. Stærk. Godt arbejde. Få andre hukket, Jassen. Glimmerne, ja. Kun to point. Et sweep, og du får en. Og grej, stop, Jassen. Ikke blive fanget i svaringen. Placer nu, placer nu. Kom nu, placer. Sådan, Jassen. Kom her. Armene ind under. Du kan ikke rulle over der. Nej, nej, nej. Ind under med armen. Du får foran på pointen nu. Ind under med armen. Kom, skab noget luft. Kom ind en fod der. Kom. Jeg fik to meget, som sagt. Skal ikke noget her. Bare stille over. Stille over. Kom, Bridge. Brug hoften. Brug hoften. Han er også ret, Jassen. Udmærket. Kom. Pas på ham. Ja, ja. Gå, Jan. Gå op, knæene. Kom, kom, kom. Gå, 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 gå. Gå. Pas på ham. Tag ham. Tag ham. Jassen, arbejde nu, mand. Gå, gå, gå. Fremad, Jan. Fremad, fremad. Gå, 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 gå. Gå, Jan. Udmærket. Tag ham. Ja, op ad Jassen der. Sådan, Jassen. Udmærket, søg. Udmærket, søg. Vi kører igen. Træk bare stille og roligt, Jan. Stille og roligt, stille og roligt. Årh, oh, der er ikke bunden. Prøv. Pas med de venstre arme der. Ind under, ånden hul ligesom før. Ånden hul, venstre arme nu. Nu kommer Kichung. Ikke lang for den dag, ikke lang for den dag. Ja, kom så, kør på den der, Jan. Kør på den. Ja, op på siden, op på siden. Lige du bliver nødt til at... Kør på den der. Kom op på knæene. Glimmerne, ja. Sådan der. Så smiger okay. Vi nu, kom. Kør det gameplan. Kør det gameplan. Der, ja. På bil over. Hvis du ikke på bil over, så rejse. Hold op benet. Sådan der, Jassen. Du opplæser nu. Vend på pointene, vend på pointene. Du har fået pointet. Ja, hold den der, hold lige her, Belly. Okay. Sådan der, Jassen. Sådan der, du er foran. Der er 2 minutter tilbage. Bare kør stille og rolle. Ja, sæt den der, Jassen. Kom nu. Kom så, Jassen. Tag mig lige om lidt, Jassen. Kom nu, Jassen. Kom nu, den kommer. Thank you.